Ja, godmorgen. Så vil vi godt have lov til at byde jer velkommen til Gersagerparkens 40-års jubilæum. Og vi starter her med flaghejsningen, hvor Anne-Marie har været så villig at træde til sammen med formanden for aktivitetsudvalget, Niels Køller. Ja, så har vi skudt jubilæumsfesten i gang. Og så er der reception nu her kl. 17, og vi siger så velkommen. Jeg skal lige have fat i dem. Ja, så er vi i gang for morgenstunden. Klokken er nu 8. Og der bliver jo simpelthen fejet og gjort ved. Og nu skal Ja, så kan vi jo sige velkommen til vores jubilæumsgæst nummer 1 og 2. Bent og fruen Anne-Marie, som lige bliver informeret lidt fra Niels Køller om, hvad der så skal ske. Og så har vi direktøren for Buskov Tivoli, Kjeld, som lige sidder og får de sidste instruktioner, inden det store slag skal slås i aften. Så i morgen, der skal du se, hvor på fuldstændig en gang imellem at komme hen. Nu er det hele boligselskabets medarbejdere, der er oppe og hjælpe med at sætte teltet op. Og man kan jo sige en ting, at da vi hørte vejrmeldingen i morges, der var det ganske uhyggeligt vejr. De lå i eftermiddag, men lige nu kan man da kun sige, at det er ganske pragtfuldt vejr. Det er omkring 20 grader, så det tegner jo fint alt sammen. Niels, er det sne, du er ved at flytte, eller hvad er det? Er det lort? Nå. Jamen kom nu i gang. Du blæder det kun ud, mand. Tag på dig fingrene. Ja, der er jo god aktivitet her til formiddag. Det er så telt til krammermarkedet, som bliver stillet op. Flere på andet end dem der. Der skal ikke noget på frygten. ja, så er der en lille pause med kondisundavand. Og teltene er stillet op. Står som perler på en snor. Rasmus, han vil ikke holde pause, fordi der er nogle spyd, der skal bankes i. Det er godt nok. Ja. Ja, så har vi Zumba, der sidder og forbereder. Og det glæder vi os til i aften. Jeg synes også, jeg fik lidt tid at tænke på. Der var lidt kondens herinde, men det er også... Ja, og
Og så er det jo godt, at vi har fået sponsoreret nogle rigtig gode, moderne telte, fordi det var sådan, man gjorde i gamle dage, og det tager jo rigtig lang tid. Det er jo her, der er zumba og musik, de kan gå op i en højere enhed. Ja, du er god til det, Susan. Der er købt 12 kasser vand.